God eftermiddag alle sammen. Mit navn er Allan Flybjerg, og det er en stor fornøjelse at byde jer velkommen til denne dimension for vores 164 nye læger. Det kommer jeg tilbage til senere. Allerede nu der er temperaturen ret høj, så jeg har altså valgt, at vi lidt usædvanligt har døren åben, så I må sidde og nyde ud og kigge ud af vinduet og nyde naturen lidt også ind midt imellem. Det er en stor glæde at byde velkommen til jer alle sammen her til afslutningen, og jeg er glad for, at der er så mange, der er mødt op til arrangementet her i dag. Sådan er det næsten hver gang, og det er vidunderligt, at det bliver bakket op fra alle mulige sider. Vi er alt i alt ca. 680 mennesker, der deltager nu, og vi kan ikke være herinde alle sammen, så der sidder faktisk nogen i et tilstødende lokale ude ved siden af i vandrehallen, hvor vi streamer til. Så vi streamer også på nettet, og I kan gå hjem og se på nettet bagefter, om I nu snublede på vej hen til underskriften og andre sjove ting, der måtte ske her inden for de næste to timer. Velkomsten, det går jo først og fremmest til jer nye læger, I hovedpersonerne i dag, men det gælder også alle de andre, jeg lige har nævnt, der også er her, fordi I har lavet en rigtig, rigtig flot præstation. Det er der ingen tvivl om. I har bestået med bravure, men jeg er ret sikker på, at I ikke var kommet hertil, hvis ikke I har haft det bagland på en eller anden måde. Har jeg ret? Yes. En særlig velkomst skal lyde til Anne-Marie Engel, forskningschef i Lundbeckfonden, og der skal jeg nok lave en nærmere introduktion af lidt senere. Som jeg lige sagde, så tager vi afsked med 164 læger i dag, og I skal aflægge ed lidt senere, og det er jo et stort øjeblik i enhver kommende læges liv. Stort tillykke til jer, og tillykke med veloverstået eksamen. Vi havde jo æren af at være sammen under lidt mere afslappet forhold i friheden i lørdags. Det er lidt usædvanligt event sådan. Jeg synes, det var en knaldhamrende god fest, og det var meget, meget hyggeligt. Nu er der lidt mere stil over det i dag. Som jeg plejer at sige, så er der to tidspunkter i året, hvor det sådan er særligt sjovt at være dekan. Det er, når man tager imod de her nye, forventningsfulde unge læger, der starter i den anden ende af parken, kommende læger, og så jeg her i den anden ende, og jeg er lidt ældre og lidt mere rynke omkring øjnene, og komme herop og aflægge lægeløftet. Der sker sindssygt meget i den periode, og jeg taler af erfaring, når jeg siger, at I vil huske det her, den periode, I har været ved Aarhus Universitet hele jeres liv, også dagen i dag og de år, der kommer. Det er meget, meget værdifuldt. Så jeg håber, I har haft en rigtig, rigtig god periode her, og det har været en god oplevelse. Det kommer jeg også tilbage til, hvordan studentertilfredsheden er i vores undersøgelser. Men jeg håber, I har haft det godt, og det har været rigtig, rigtig godt set fra vores side. Min første melding til jer i dag, det er, at nu skal I ud og dygtiggøre jer, hvilken sektor det så er, I kommer til. Det kommer I også tilbage til lidt senere. Og mange af jer skal jo starte den her berømte KBU, der er gået fra at være en 4-årig til en 5-årig periode. Jeg synes ikke, det er særlig smart, fordi det sætter også nogle begrænsninger, ligesom under studiet. Det kommer jeg også tilbage til, men sådan er det nu. Det kan nogle gange være svært at få den her teoretiske erfaring, I har fået, til at hænge sammen med den hverdag, I skal ud på. Jeg tror, mange af jer vil erfare sådan et ophold på et sygehus som Fredericia Hovedbanegård, hvor man skal arbejde sammen med alle mulige andre grupper, og man kan ikke stå med en textbook, en medicine i hånden og ligesom læse op af den. Det bliver svært, men det bliver også sjovt. Og vi har en uddannelse, der tager lidt mere hensyn til det virkelige liv, det med at være på sygehus, end vi gjorde tidligere. Fremtidsudsigterne, de ser rigtig gode ud. I udgør en efterspurgt og eftertragtet gruppe kandidater. Så som jeg plejer at sige, det er meget, meget svært at opholde en høj grad af pessimisme, fordi I skal nok få job. Der er jo konstant i medierne og i det politiske system en diskussion af, om vi mangler læger i Danmark. Endvidere så vil vi gerne på universiteterne have jer ind til at undervise og forske. Det kunne vi rigtig godt tænke os. Og lægemiddelindustrien har særligt de sidste par år råbt og skrejet efter dygtige læger. Ikke halvlæger, men hele læger, der er gået igennem uddannelse som jeres. Så det, der er på alle mulige måder fra både farma- og medicotech-industrien stor efterspørgsel. Og så har der også været en lille stigning i de videre efteruddannelsesstillinger, der er derude, så det er fint. Det, jeg synes, der mangler lidt i diskussionen om det med lægeantal, det er, mangler vi egentlig læger? Altså, jeg skal være den første til at sige, at til sundhedsvæsenet, der tror jeg egentlig ikke, vi mangler læger. Hvis vi sammenligner os med OECD-lande, tallene, lande, vi sammenligner os med, så har vi faktisk rigtig, rigtig mange læger per indbygger. Jeg tror mere, det går på, at man er dårligt fordelt rundt om i landet. Det er i hvert fald faktum, at nogle steder i landet, der er der ikke lægemangel, og andre steder i landet, der er der rigtig, rigtig meget lægemangel, både på hospitaler og i almen praksis. Så det kunne I se med i jeres overvejelser, når I nu skal overveje, hvad I vil. Jeg har set regionerne, de prøver efter bedste formåen at lave alle mulige tillokkende
tilbud som billig husleje, gratis børnepasning, Cold Hawaii, andre sjove ting, man kan lave ude vestpå. Men det er bare for at sige, at det er altså ikke nødvendigvis skod at være ude der, hvor folk fejler det, som de fleste folk de fejler, og udøve sin lægegerning derude. Det behøves ikke foregå i universitetsbyerne alt sammen. Så overvej det lige. Nu får jeg to krydser i både Bent Hansens og Anders karakterbog for at sige det her, men jeg mener det faktisk. Vi satser hele tiden på, at vores lægeuddannelse den hele tiden skal gøres bedre. Det er vores ambition, at der hele tiden skal være en god sammenhæng med det, I lærer, og det, I skal bruge, afhængig af, hvor I så kommer hen. Og som led i at ville gøre vores uddannelse mere klinisk orienteret, så lavede vi sådan, at kandidatdelen blev meget klinisk orienteret, og det er jo et produkt af jer, der sidder her i dag. I og med, som jeg sagde før, industrien råber og skriger på, at I også går den vej, så har vi faktisk lige fra Aarhus Universitets bestyrelse fået vedtaget for bare en god uges tid siden, at dem, der nu har lyst til det fra næste år, kan tage nogle særlige erhvervsrettede spor oven i uddannelsen. På lidt længere sigt, der har vi også planer om at revidere selve lægeuddannelsen. Det gør vi af flere forskellige årsager, blandt andet fordi den her forbandede fremdriftsreform gør, at I ikke har meget frihedsgrad igennem jeres uddannelse. Vi gør det også, fordi patienterne er anderledes, end de var bare i 2011, da vi lavede uddannelsen sidst. Det er en helt anden vidensniveau, man møder hos mange patienter, så vi er også nødt til at uddanne jer fremrettet til at kunne håndtere det sammenhængende sundhedsvæsen, og ikke kun det, der sker i hospitalssektoren. Og så sidst, men ikke mindst, så er der andre stakeholders, som eksempelvis farmaindustrien, der råber og skriger. Så vi ændrer uddannelsen stille og roligt. Revisionen den bliver sædvanligvis udført med sædvanlig inddragelse af studienævnpærer og de studerende, vipper og tapper og en hel masse interessenter udefra. Og der er en ting, jeg meget gerne vil slå 100% fast. Hvad inden vi gør ved den uddannelse, så bliver det altså en uddannelse, der har en stor og høj faglighed af det, man skal kunne som læge. Det går vi ikke på kompromis med på nogen som helst måde, men det er ikke det samme, som vi godt kan modificere den lidt, så vi bliver lidt mere up-to-date. Men kernefagligheden, også det, I sidder med, det går vi altså ikke væk fra. Det er meget, meget vigtigt at sige. Så det er et mål hele tiden at få vores uddannelse til at være tilpasset. En anden ting er, at vi meget gerne vil have, og det var før ministeriet fandt på det, meget, meget gerne have en høj grad af gennemførelse. Og derfor er sådan, at 95% af jer gennemfører studier, og det er super flot sammenlignet med andre uddannelser. Og det gør vi vel at mærke, uden at gå på kompromis med kvaliteten af uddannelsen. Så tredje mål, og det var det, jeg sagde før, det er et godt studiemiljø. Det er jo sådan, med 3 års interval, der undersøger vi, der spørger vi jer studerende, der er desværre kun en 30-40% svarprocent eller 50%. Der spørger vi, hvordan det går med dem, der svarede sidst, om det så var kritikerne, eller det var dem, der synes det var rigtig, rigtig godt. Vi fik i hvert fald at vide, at 95% af dem, der svarede, de synes det var knaldhammerne godt at gå på Aarhus Universitets lægeuddannelse. Så det synes jeg egentlig, det kan vi da godt alle sammen være lidt stolte af. Nogle af de fremtidige forpligtelser, I nu får som læge, de er jo nedfældet i det her lægeløfte, som vi skal ind på lidt senere. Fra tid til anden, så er der diskussion om, hvorvidt det bare er tom retorik fra en gammel tid. Og man kan sige, i dage eller i tider som nu, hvor der er i visse steder af samfundet fokus på privatisering og sundhedsforsikringer og alt muligt andet, så synes jeg faktisk, at nogle af de bud, der er i lægeløftet, stadigvæk holder rigtig, rigtig meget og er meget, meget vigtige. Jeg håber, I alle sammen, på trods af, at jeg læste eksamen, fulgt med i Danmarks Radios udsendelse om en syg forskel. Det var der, hvor man undersøgte folk, der boede i Hasseris i Aalborg, og folk, der boede i Aalborg Øst. Og for hver kilometer, man bevægede sig fra vest til øst, der faldt levetid, må vi ellers sige, med 2 år. Så selvom vi bor i det her lille smørhul af Danmark, hvor der er et rigtig, rigtig godt sundhedsvæsen, og alle har det godt, så er der en larmende stor forskel mellem rig og fattigs livslængde og livskvalitet. Og det vil jeg gerne have I med til at hjælpe os ud af. Det er ikke nemt, men det er vigtigt. Så hele diskussionen omkring lægeløftet, det skal vi aflægge, men jeg synes stadigvæk, de 4 ting, I skriver under på lidt senere i dag, det holder altså stadigvæk. Det er vigtigt. Endnu en gang, tillykke med jeres veloverståede eksamen. Jeg vil ønske jer endnu en gang held og lykke fremad i jeres videre færd, og tak igen, fordi I vil bruge 6 år, eller hvor meget blev det selv, af jeres liv hos os.